Hvad laver du? Sovs. Skal jeg hjælpe dig? Ja, tak. Prøv at se op i skolen, ikke? Der er bare sådan en dreng, ikke? Så siger han sådan, fede svin. Ej, det var ikke godt. Jeg lavede din yndlingslivret. Bacon fedt med karamel. Tak, far. Hvad var det? Det var rart. Godt. Nej, vent! Vent! Den skal jo bioaffald. God aften og velkommen til Tonys. Her i aften har vi en kendsgerning. Denne lygtepæl er der ingen, som har passeret på cykel i nøjagtigt 1 år nu. Og der kommer en der. Det må vi sætte en stopper for, han må ikke køre forbi den. Vi må have væk. Tilbage til studiet. Ja, det indslag lyder spændende, og tilbage til dig. Jo tak, Laura. Lad os se, hvad vores helikopter har gang i dag. Get money dance now. Hands up, hands up. Jeg går til ninja. Mens ruinen er grundlagt af begær. Oh shit. Nu. Goddag! Mit navn er Johan Ersten. Jeg vil vise jer klip, hvor 2 mænd går i seng sammen. Hallå där, vem är du som lever? Nej, det skal i bioaffald. Drenge. Det er bevares. Jeg har noget, jeg gerne vil sige. Jeres mor er død. Så fiv han. Det skulle jeg meget lige at troede, at han havde opdaget, at vi havde set porno hele natten i går. Ja, det ser jeg bare ikke. Ja. Ja, og sådan fik vi at vide, hvad små børn laver, når de er alene hjemme. Tak for det. Tilbage til studiet. Prøv at se, hvad jeg har spillet. Prøv at høre, min lærer blev bare totalt syg i hovedet. Fuck. Du skal ikke grine, Magnus. Du skal ikke grine. Nej!